hendes lille dronemor og alt det, vi nåede at opleve sammen. Før jeg vandaliserede dig ind i min terrasse, eller altan. Af metal er du kommet. Af idioti er du død. Af alt muligt andet skal du genopstå. Troende mor. Hej alle sammen. Jeg har lige en lille skærm her, så okay, nu skal jeg knappe. Så ramte vi et år. I dag er dag 365, og jeg har tænkt en del over, hvad jeg skulle gøre, når jeg ramte den dag her. Da jeg valgte at vil starte med at lave videoer hver dag, lave en video hver eneste dag og lægge den ud, der gjorde jeg det egentlig, fordi at jeg følte, at jeg havde så meget tid, og så meget, jeg slet ikke brugt. Altså jeg havde så meget tid, jeg bare brugt på at bare ikke lave noget sådan produktivt som sådan. Og jeg følte, at med min anden kanal, der følte jeg bare, at jeg var gået i stå, og ikke rigtig, jeg følte hele tiden, at jeg, de idéer, jeg fik, dem fik jeg aldrig rigtig lavet. Jeg tog det valg, at jeg ville prøve at lave video hver dag, og daily vlog, som det hedder. Lave video hver dag i min dagligdag og lægge den op. Og det har jeg så gjort i et år nu. Da jeg startede, der regnede jeg ikke engang med, at man kunne gøre det i 50 dage. Så da jeg rundt i 50 dage, så tænkte jeg, så prøver vi den op 100. Så nåede vi 100 dage, og så nåede jeg lige det. Og nu er det bare en del af min dagligdag, sådan at skulle tage kameraet med rundt. De sidste 2-3 uger, der har jeg så bare mistet fuldstændig lysten til det. Jeg tror også, at der har set med for dag 1 af, de godt. Altså, jeg tror godt, man har kunne se det på en eller anden måde i mig. Eller i hvert fald se det på de videoer, der er kommet ud. Jeg har selvfølgelig lige her de sidste par dage, den sidste uges tid, der har jeg selvfølgelig stresset på grund af min lejlighed her og sådan noget. Det er selvfølgelig et selvfølge. Min plan var først, at jeg ville stoppe i morgen, når jeg havde daily vlogget i 366 dage. Så jeg kunne sige, at jeg havde daily vlogget over et år. Men ja, jeg synes ikke, at jeg følte ikke rigtigt, at det var det værd at gøre. Så ja, jeg slutter med at daily vlog her på den her kanal her. Ja, hvis det er den første video, du ser det på den kanal her, så bare gå ind på kanalen. Der er 365 andre videoer, du kan sætte dig til at se. Der er en playlist, den kan du starte fra dag i dag. Og så se, hvordan jeg bliver mere og mere syg i hovedet i løbet af al den her tid her. Men jeg er glad for alle dem, der har set med. Og jeg er glad for al den støtte, der har været, og alle de visninger, jeg har fået på de her videoer. Jeg kan huske, da jeg startede det. Seriøst, og det er ikke noget, man bare siger, fordi man det skal man sige. Seriøst, da jeg startede med at daily vlog, jeg troede ikke, at jeg ville få over 1000 abonnenter. Og jeg er så glad for, at I alle sammen har støttet om det. Det er jeg virkelig. Så ja, hvad skal der ske nu, Kasper? Jeg har en anden kanal, jeg skal hoppe og køre igen. Det vil jeg begynde at lave masser af videoer på. Jeg savner virkelig at lave noget komik, hvis man kan sige det på den måde. Jeg elsker at fjolle min hverdag. Jeg føler, at jeg har fjollet rigtig meget på mit blog og sådan noget. Og været grineren derpå. Men jeg føler, at det er på tide, at jeg begynder at gå tilbage til en anden kanal igen. Og prøve at få gang i den igen. Fordi det er virkelig også det. Det er virkelig noget, jeg brænder for. Jeg kan mærke det år, jeg ligesom har været. Jeg har stadig lavet videoer til den kanal, men overhovedet ikke nok. Det år, jeg har været væk nu fra den kanal, og hvor jeg har været mig selv på de her. Ja, det er mig selv, jo, jeg ved ikke, hvorfor jeg lavede gåsøjne. Men det år, jeg har brugt på at lave de her vlogs her, der har jeg ligesom sådan sabbat over eller et eller andet, selvom der er mere stressende end nogensinde, før jeg skulle lave en video hver dag, få den redigeret og lagt op, nu har lagt op inden dagen. Jeg har prøvet at ramme efter inden klokken 15 hver dag, og der er nogle dage, hvor jeg har glippet det efter 15, men de er kommet op inden for 24 timer hver dag. Altså, de er kommet op inden for, at jeg har lagt op, og næste kommer op, hvis I forstår det. Så jeg virkelig, jeg kan ikke forklare det. Jeg er glad for, at I har fulgt med. Jeg synes, jeg har ikke nogen sokker på, det ved jeg ikke, om I kan se.
Tak fordi I så med. I skal lige vide, det er ikke fordi, jeg har smadret min drone, og der er ikke nogen, det er ikke jeres skyld eller noget som helst. Jeg føler mig ikke for at lave de her daglige videoer igen. Hvem ved? Jeg ved ikke, hvad den der kanal skal bruges til efterfølgende. Men hvem ved? Måske jeg begynder igen, når jeg ryger ned i et sort hul og ikke har en skid at lave. Og føler, at min dagligdag går i spænd. Så jeg ved, at jeg skal filme det for mig selv og tvinge mig til at lave nogle videoer. Men lige nu, der har jeg ikke lyst. Vi ses nok på et eller andet tidspunkt. Tak fordi I har set med. Og tak for al støtten.